Yes, og det mig og Kim her, vi skal drikke. Ja, det ligner umiddelbart juice, men det er det jo selvfølgelig også. Det er med kreatin i. Kreatin, det er noget, mig og Kim, vi synes virker rigtig godt på vores krop. Kreatin, det gør, det er, at du kan komme til at træne hårdere. Øh, du får en hurtigere restitution. Og det giver en fedtfri muskelmasse. Og vi er enige om, alle os, der træner, de vil rigtig gerne alle de der tre ting, vi lige nævnt. Så det er i hvert fald noget, vi vil anbefale. Det holder længe, fordi du skal ikke bruge ret meget. Det bliver nemt opløst i juice, og du kan overhovedet ikke smage det, fordi det er neutral smag. Yes. Så har vi en klassiker, proteinpulver. Folk har lidt forskellige meninger om det, men det er vi er fuldstændig ligeglade med. Vi ved, det virker. Det er jo egentlig bare almindelige mælkeproteiner, der er i. Både langsomt og hurtigt optagende i det her. Og lige når det her, det anbefaler, fordi det er billigt, det smager ganske fint, og sidst men ikke mindst, det klumper ikke rigtigt, for det er nemlig nogle gange et kæmpe problem, når man skal ud og købe proteinpulver. Som I kan se, så er det fra Body Lab, og det tror jeg nok de fleste de kender. Men i hvert fald noget vi godt kan anbefale, mest af alt på grund af prisen, den er så tilpas. Så. Men det blander du selvfølgelig bare let op med mælk eller vand, hvis du hellere vil det med vand. Men vi anbefaler mælk vand, så det er lidt tyndt. Men det er de kosttilskud, mig og Kim vi får. MK-træning.